prøver jeg at filme lidt ned gennem lugen her, hvor Henrik er nede i det der overvarme maskinrum. Henrik fra motormaskinsamlingen, han bliver kaldt dieseldoktor og alt muligt andet, men det her, det er topstykket af den her glødehoved. Formentlig totakts motor, som samlingen har hovedrepareret, men det der selvfølgelig er håbet, det er, at der ikke er et eller andet i vejen med den reparation, men at det er noget banalt med kølvandssystemet. Men der bliver arbejdet med svensk nøgler, jeg ved ikke hvad det er dernede. Og nu ved jeg ikke, Jens, som ellers normalt plejer at være flink til at hjælpe, når jeg filmer, kan I måske få til at fortælle mig, hvad det er, der står for her, men det er ikke sikkert, fordi de arbejder virkelig på højtryk. Jens, kan du ikke være flink, selvom det er en stresset situation, lige at fortælle mig, hvad problemet egentlig er, hvad det er, I forsøger at lave? Fordi vi døjer med noget luft i kølesystemet. Noget med sådan set med flere forskellige ting, og vi vil gerne ligesom finde fejlen, inden man ligesom... Man kunne jo skifte 10 ting, men vi vil gerne ligesom blive ved, indtil man finder problemet. Vi har prøvet at bygge en termostat på, så motoren kan holde sin 45 grader. Det er muligvis den, det driller. Men i hvert fald luft. Og hvad har I så gjort, eller hvad gør I i den her omgang for at forsøge at løse det? Så? Igen, nu prøver vi. Jeg har prøvet at koble noget andet slangeværk til den her ekspansionsbeholder. Og ja, så har vi så gang med motoren nu. Hvis det ikke er nok, så piller vi termostaten af. Så må vi så prøve på den måde. Så I vil simpelthen se, om den er ved at overophede nu? Den er meget varm. Den er meget varm. Så det er ikke sikkert, at... Man skulle gerne finde fejlet. Ja. Du ved godt, man kan godt skifte 10 ting. Men hvilken af de 10 var det den rigtige? Ja. Det er sådan det, vi gerne vil spore os frem til. Ja. Og hvis det er sådan, at den overopheder stadigvæk, så det næste skridt, det er at pille termostaten ud, eller hvordan? Ja. Okay. Og finde ud af, hvorfor. Ja. Men du tror ikke, det er selve motoren, der... Nej. Den har kørt i flere dage herinde her, så. Det er simpelthen kølesystemet? Det er kølesystemet, der driller. Men er det jer, der har ansvar for det kølesystem, eller hvad? Det ved i hvert fald. Vi skal jo sørge for, at motoren kører rigtigt. Om det bliver os, eller det bliver, hvad hedder det, fregatten, det er fregatværft, det ved jeg så ikke, men vi skal aflevere noget, der duer. Ja. Det tror jeg, det er bare det. Okay. Tak skal du have. Sådan. Så der bliver arbejdet på sagerne her en helligdag. Og det er jo kendetegnet for motorsamlingen. Der er ikke noget, der hedder helligdag. Man arbejder simpelthen indtil tingene lykkes. Og det, det gør det tit for de motorsamlingsfolk. Men altså lige nu, der er der problemer. Prøv lige at se, om jeg kan få et billede ned til motoren. Og det kan godt være, at jeg bliver jaget væk, fordi som sagt er der stress på. Men det er altså en Hundested motor fra 63, der bliver arbejdet på. Og som man kan se, så er det utroligt trangt og vanskeligt at arbejde med sådan en motor på sat ned i en fiskekutter i forhold til, når man har den pillet ud. Men det er ingen hindring fra, at man forsøger at få det til at lykkes. Der er ikke nogen hindring i forhold til, at man mægtigt gerne vil lade det til at lykkes. Sat i stand med støtte fra fondsmidler, fordi at man i en lidt bredere sammenhæng gerne vil bevare en bådtype som den her, og selvfølgelig også gerne vil bevare Hundested-motoren, som er noget, der ikke bliver produceret mere, ikke blevet produceret i mange år. Så den her tøf-lyd af det, der var den normale lyd i fiskerihavne for 40-50 år siden. Så det er historisk stof. Her står der en gut, der hedder Thomas, og han vil ikke spilde tiden, så han er i gang med at fikse noget helt andet på det her skib.
Og meget er der egentlig ikke at sige om det andet end at her er en flok mænd, der gerne vil have det her projekt til at lykkes. Og hvis jeg er lidt fornuftig, så tænder jeg sådan set kun kameraet en gang til om lidt, når det så enten er lykkes, og de sejler videre til Grenå, eller også at de må opgive, fordi de ikke har fundet fejlen. Hvad er planen? Hvad er næste skridt, Henrik? Det ved jeg ikke. Det er bare for nu, om det lurer. Men det I er ved at tjekke nu, det er, om den stadigvæk overopheder. Om hvad? Altså, I er ved at tjekke, om den holder temperaturen, eller om den bliver for varm, eller hvad? Men nu er den flytter noget vand. Hvad siger du? Men nu er den flytter noget vand. Det er flytter noget vand, og det vil sige køler, som den skal. Og det er det, der man mistænker, det er, at den af en eller anden grund ikke flytter vandet rundt til det nye kølesystem, sådan som jeg har forstået det. Og det lyder meget enkelt, men når det hele er klemt sammen på den her måde, så er det faktisk ikke særlig enkelt. Også fordi, at fejlen ligger måske der, den kunne også ligge et andet sted. Nu er der så optimisme ombord, og det ser ud som om, at problemet er løst, så der er sådan en lille eftermiddagsparring her. Jeg har godt nok kun sejlet i 5-10 minutter eller sådan noget, men temperaturen holder sig rigtig pænt. Jeg kan lige se, om jeg kan høre lidt mere om, hvad der er sket. Stress og lidt frustration igen. Temperaturen er røget op på 80 i løbet af 0,0 time, så det tyder på, at det ikke var en luftvarmer, og der stadigvæk er et problem. Så vi står jo under udvikling. Så spørgsmålet, hvad det næste skridt er. Jeg ved ikke, om de sejler en til øer igen. Men jeg snakkede lige med en elektriker, som er blandt dem på besætningen der. Vi snakkede lidt om det der med at være håndværker. Og mit eget input, det var, at der er en ung generation nu, der bliver vældig gode til at løse problemer foran skærme. Men det vi har her i dag, jamen altså, hvor gode bliver de til det? Med den der ungdom, der simpelthen bare kører rundt foran EDB-skærmen. Vil de kunne takle sådan nogle komplekse problemer som det her, eller vil de være fuldstændig på spanden? Nu har vi sejlet en 5 minutter med fuld belastning på den her motor. Og jamen, de sejler der stadigvæk, men altså, de står og overvåger nøje om, hvad der foregår og hvad der sker. Hjelm ligger derude. Og det lyder egentlig ikke som om, den kører for fulde omdrejninger, men det gør den. Men det er også lidt en sandhed med modifikationer, for det er på sådan et skib her, der er fulde omdrejninger plus fuld skrue, forstået på den måde, at skruepropellerne er sat i en vinkel, som de arbejder maksimalt på vandet, så den bliver simpelthen belastet så meget, som den overhovedet kan, og hvis den holder til det, jamen, så er det jo så foreløbig et godt tegn. Men altså Henrik fra motorsamlingen står nede ved motoren nu og holder et vågent øje med alting, så lad os se, hvad der sker. Regner du med, at problemet er løst nu, eller hvad? Ja, egentlig så plejer det altid lige at være lidt til at starte på, og så kører vi jo egentlig derefter. Hvad gjorde du dernede rent faktisk? Ja, lukke luft ud af systemet. Altså, det der er status nu, det er, at vi har sejlet et kvarter mere eller mindre på fuld hammer, og det ser ud til, at det går altså. Ja, nu tror jeg, det er over. Okay. Det er fordi, vi har været ude i de søer her, og nu er luften kommet ud af køleren. Okay. Det er det, der er så. Okay, tak skal du have.
problem solved, ifølge Henrik i hvert fald. Baseret på 15 minutters erfaring. Det er hjelm, vi har som ø derude. Og Djursland, som vi forlader nu. Men altså, vi skal jo sejle tilbage til øer, til Molslinjens færgeleje, fordi at jeg går ud fra, at Henrik skal læses af. Motordoktoren sammen med Jens der udgør et team på maskinsamlingen, som har været med til at få egentlig en utrolig samling historiske motorer op at stå og til at fungere og køre. Motorsamlingen i Shipyard ved Grenå.